sætte kilden i et andet sted. Ja. Flækken også et andet sted, kan jeg se. Det er nu i midten af oktober måned, og vi har brugt en lille uges tid her på Historisk Arkæologisk Forsøgscenter i Lejre til at forsøge at lave en replika af den her lampe, og ikke bare lave få den til at ligne den ydre del af den, men også at få gjort det på nøjagtigt den måde, som det er blevet gjort for 3.500 år siden, hvor den her lampe stammer fra. Det er afslutningen på en lang sommer i Grønland, hvor et stort hold under ledelse af Nationalmuseerne i København og i Nuuk i Grønland, i samarbejde med institutioner fra Tyskland og Canada, har gennemført udgravninger ved de store fedtstensbrud i Nuuk-området, i de indre del af Nuuk-området, hvor der er Grønlands fineste fedtstensforekomster. Resultaterne er overvældende af de mange undersøgelser. Vi har lært utrolig meget om, hvordan man udvinder den, hvad det kræver at udvinde den. Både noget om, hvilke værktøjer, der har været i brug, og hvordan man må have organiseret nogle af de her ting. Når vi gerne vil vide noget om det her, så er det fordi, at fedtstenslampen har været helt afgørende for eksistensen i det arktiske. Faktisk i et omfang, hvor at tidligere forskere har defineret det som et karaktertræk ved den eskimoiske levevis at have brugt fedtstenslampen. Jeg skal vise, hvordan man laver lamper af fedtsten, som man muligvis gjorde det i Grønlands stenalder. Jeg vil prøve at vise det fra en ende af, sådan, så vi starter med et råmateriale og når frem til den færdige lampe som en arbejdsproces. Råmaterialet fedtsten er jo karakteriseret ved at være et meget blødt materiale, som kan tilhugges og tildannes med skærende værktøj af både sten og andre materialer. I Grønlands stenalder var det jo stenredskaber, man brugte, når man tilhuggede og omdannede fedtsten. Jeg vil prøve at vise, hvordan man kan indledende tilhugge den her til en grov lampeform. Og det vil jeg gøre med en stenøkse af det materiale, som kaldes kisliak, altså en skifer-type, der er metamorf, altså metamorfiseret, og som kan tilhugges som flint. Og æggen er slebet på øksen. Og det har vist sig i de forsøg, vi har lavet indtil videre, at det har været et meget fint redskab til en grov tildanning, fordi vi fjerner faktisk meget store mængder materiale med den øksetype her. Og den er skæftet i en traditionel eskimoisk teknologi. Øksens æg kan faktisk holde til temmelig meget, både fordi at fedtstenen er meget blød, og fordi at æggen er meget regelmæssig og jævn. Du kan se, hvordan fedtstenen springer af og bliver til støv, eller talkum faktisk, og formes meget hurtigt. Man får meget karakteristiske store facetter fra æggen, og hvis der er nogle skader i æggen, så kommer de til at blive gengivet i de her facetter her. Så derfor får vi meget karakteristiske arbejdsmærker fra den her arbejdsproces. Jeg har allerede nu et billede i hovedet af, hvordan jeg vil udnytte den her lille blok til en lampe. En forholdsvis lille lampe-type, som de kendes fra Sakkelkulturen. Og det er, heroppe har jeg en planflade, og her på bagsiden vil jeg lave den her typiske halvbue eller halvkugleform. Og her vil så udhulningen komme senere i den flade her. Det jeg sammenligner med nu, det er så et originalt stykke, som er de der 3.500 år gammel. Og vi ser nu, at nu er jeg egentlig i samme procestrin, som det originalstykke er fundet i. Man kan også tydeligt se de store facetter fra en økse, cirka samme bredde som
vi har her på det eksperimentelle stykke. Så der er altså noget, der tyder på, at den her arbejdsproces, som vi her rekonstruerer, er forholdsvis tæt på den originale, oprindelige arbejdsproces ved fremstilling af lamperne. Her har vi så forarbejdet til en lidt større lampe af Sacre-type. Og det, der skal ske i det her arbejdsprocestrin, er at lave en mere symmetrisk halvkugleform, og så at starte udhulningen af selve lampens skål. Igen vælger vi at bruge øksen. Der skal stadig fjernes utrolig meget materiale. Jeg arbejder rundt langs lampen, rundt og rundt og rundt. På den måde så kan jeg kontrollere formen meget fint. Så vil jeg starte udhulningen af selve lampen her. Starte ud ved kanten og så hugge ind mod midten hele vejen rundt. Så se her. Så nu har vi arbejdet omkring 2 timer på den her form. Og vi ser nu, at udhulningen er færdig, og jeg har begyndt at skrabe den indvendigt med et andet værktøj, altså en skraber, jeg kan prøve at vise ham lidt. Og at ydersiden stadigvæk kræver en del tilhugning og tynding, for at lampen får sin tynde form. Ydersiden arbejder vi stadigvæk på med øksen, som sagt. Nu arbejder vi nok lidt finere, med lidt mindre hug, for at formgive. Mere præcist. Og jeg kan hele tiden nu mærke tykkelsen med min tommelfinger i forhold til min pegefinger indvendigt i skålen. Og mærke, om det er den samme tykkelse hele vejen rundt. Hugfacetterne bliver noget mindre nu end i starten. Du får igen lidt anderledes arbejdsspor, som stadigvæk stammer fra øksen. Ja, jeg tror vi stopper nu med øksen, og så går over til at bearbejde den indvendige side af lampen. Der er jeg startet med skraberen. Det gælder om at få lavet en helt jævn